Hej, jeg hedder Peter. Jeg vil fortælle lidt om, hvordan man søger i kirkebøger og folketællinger på nettet i statens online arkiv, der hedder Arkivalia Online. Man kan starte med at oprette sig som ny bruger, og det gør man, som det kan ses her. Formularen udfyldes. Man får herefter tilsendt en mail med et password. Man indtaster så sin e-mailadresse og det tilsendte password. Der er nogle muligheder i at søge i kirkebøger og folketællinger, og jeg starter med at søge i kirkebøger. Den slægtning, jeg leder efter, stammer fra Aalborg, Kærs Herred, og Åby Sogn. Bogstavbetegnelserne for oven betegner, hvad man kan finde i de enkelte kirkebøger, og står således for nyfødte, konfirmander, viede, døde osv. Jeg ved, at min slægtning er født i 1826, hvorfor jeg vælger kirkebogen, der går fra 1814 til 1834. Den er nu hentet og skal vises i en Java-plugin, som skal være installeret, hvis man ikke allerede har den. I den venstre kolonne har man de enkelte sider i kirkebogen. Kirkebogen vises normalt i 100% forstørrelse, men det er lidt stort, hvis man i første omgang skal have en oversigt, hvorfor jeg sætter den ned til 25%. Man kan se her, at det er 1814, og på de her sider står der fødte mandekøn. Typisk er det først drengene i kirkebøgerne, og efterfølgende er det pigerne. Da jeg ved, det er 1826, jeg skal finde min slægtning i, derfor kan jeg godt springe nogle sider over og finde ind til 1826. Det var lidt for langt, så går jeg lidt tilbage, og det var så lidt for langt tilbage, og så går vi lige en enkelt side frem. Og vupti, her står han, Jens Jensen, født i 1826, som er min oldefar. For oven kan man se, hvad de enkelte felter på kirkebogen viser. Ofte er det også interessant for eksempel at få skrevet ned, hvem der har været fader under dåben, og om der er nogle bemærkninger. Det kan tit være svært at finde ud af, hvilket amt, herred og sogn, at ens slægtning er født i, og her kan man få stor hjælp af hjemmesiden, som hedder krabasen.dk, og ind under undersiden stednavnebasen. Man starter med at gå ind under stednavn,
skriver bynavnet her Hvidbjerg og trykker på søg. Som det kan ses, har der været flere byer, der hedder Hvidbjerg, og jeg vælger den, som jeg har brug for, som ligger i det gamle amt Ribe. Der er også mulighed for at søge med jokertegn. Og her finder jeg byen Vestkjær. Det kan tit være svært at finde ud af, hvordan det har været stavet i gamle dage, hvorfor det er en god facilitet. Jeg vil nu fortsætte med at søge i folketællingerne. De er noget svære at bruge, til gengæld kan man få betydeligt flere oplysninger i det, man kan få hele husstanden. Jeg vil se, om jeg kan finde Jens Jensen igen, og jeg vælger 1880, Landsogn, Hjørring Amt, Vedebo Herred og Jetsmark Sogn. Data downloades og hentes. Jeg er i gang med at bladre igennem. På de første sider er der nogle summariske oversigter over, hvor mange der har boet. Og hvem der har stået for tællingerne. I slutningen af hver lille område er der en tillægsliste, som viser, hvem der er rejst bort fra området. Jeg har snydt lidt, og jeg har nemlig tidligere fundet ham på side 50. Her finder jeg min morfar, Svend Jensen, som kørte med petroleum i Aalborg, og hans far, Jens Jensen. Og man kan se, hvilke oplysninger man kan finde her. Man kan finde alder, og hvor at de er født henne, og hvilke erhverv de har haft, og hvilken trossamfund de har tilhørt osv. Jeg ved også, at Jens Jensen har deltaget i krigen i 1848-50 mod tyskerne og fik en medalje, men der måtte jeg desværre rejse mig fra sofaen og lægge computeren til side og ind i statens arkiver, hvor jeg fandt, at han havde fået en medalje. Til sidst vil jeg gerne vise Dansk Demografisk Database, hvor at man muligvis kan finde folketællingerne meget nemmere, hvis man vel at mærke er en lille smule heldig. I det Dansk Demografisk Database er baseret på frivillige, som indtaster data fra folketællingerne, og den er absolut ikke komplet. Over folketællingerne er der, som det kan ses, også et udvandrerarkiv og et indvandrerarkiv og nogle andre kilder. Og man starter med at trykke på autocheck i et område, udfylder formularen som tidligere med relevante amt, herred og sogn. Også udfylde navnet. Her kan der, som det ses i vejledningen, også anvendes jokertegn.
her er Jens Jensen fra før, hvor jeg også finder min morfar, Svend Jensen, som kørte med petroleum i Aalborg. Jeg kan gå ind på detaljerede oplysninger og se, hvor han er født. Og det var slut. Tak for at du lyttede. Hej.